Først og fremmest vil jeg gerne have en rigtig sjov oplevelse, og jeg vil gerne synge noget, som gør folk glade og bevæget og høre på. Men man kan sige, når jeg optræder eller laver et eller andet offentligt, så har jeg jo altid min kørestol og min respirator med. Så den er altid en del af budskabet også. Jeg kan ikke rigtig vælge det fra. På det her tidspunkt, hvor der bliver snakket utrolig meget sådan om nedskæringer i kommuner osv., så er det ret vigtigt, at folk ved, hvad de nedskæringer egentlig kan betyde for levende mennesker i kød og blod. Altså hvis nu man for eksempel beslutter, at det at have handicaphjælpere, det er for dyrt, altså, så vil sådan en som mig ikke kunne være der. Der hvor jeg tror, at det kan have en politisk betydning, at jeg deltager i X-Factor, det er sådan mere i forhold til sådan den politik, der ikke handler om, hvilket parti man stemmer på, men mere handler om sådan noget værdipolitisk, lidt bredt noget. For eksempel i det her åbenlyst tilfælde, hvordan man opfatter mennesker, som har et handicap, og som måske ikke kan bidrage på sådan helt almindelige vilkår i samfundet, som har brug for noget hjælp, men til gengæld, hvis man får den hjælp, man har brug for, så kan man faktisk rigtig meget alligevel. Når jeg kan stå på en scene og synge en sang, så er det både fordi, jeg er glad for at synge og har sunget meget, men det er også fordi, jeg er så heldig at leve på et tidspunkt, hvor man har synes, at det var det værd, at jeg skulle have en respirator, så jeg kunne overleve, og en hjælper, som kunne fikse respiratoren, når den gik i stykker, og en kørestol, som jeg kunne komme rundt i. Ikke? At det er meget abstrakt, når man bare taler om kroner og øre og budgetter, men når man ser en person i kød og blod, og ser, hvad det faktisk betyder, så tror jeg, det kan gøre en forskel. Jeg er faktisk opstillet i Valby lige nu, så hvis der kommer valg i morgen, og man bor i Københavns Storkreds, så kan man faktisk godt stemme på mig allerede nu. Eller man kan stemme på mig på fredag til X-Factor. Det er nok lidt mere realistisk.